Welcome to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en helt særlig gæst. Hans navn er Claus Pag, og han har skrevet denne her bog om sit spændende liv inden for den danske underholdningsbranche. Velkommen til, Claus. Tak. Claus, ja. Hvorfor besluttede du dig for, at det var tid til at skrive en bog om dit spændende liv? Det synes jeg, det var lige sidste øjeblik. Jeg er 82 år, og hvis jeg vil have et varigt minde om mig, så var det rigtige at gøre, at skrive en bog, hvor alle kan se, hvilket fantastisk liv jeg har haft. Det har jeg virkelig haft. Det kan man jo i hvert fald læse her i bogen. Ja. Det er utroligt så mange anekdoter, du husker. Jeg har jo siddet og læst den, og jeg har siddet og klukledet undervejs i bogen. Nå. Over alle de her skøre oplevelser, som du har haft, og alle de skøre historier, du kunne fortælle. Ja, og jeg tror, jeg har oplevet 10 gange så meget, men jeg kan bare ikke huske det. Men jeg har i hvert fald fortalt det, jeg kan huske. Der er nogle små oplevelser stadigvæk, men det må være i næste bog. Så der er en fortsættelse på vej. Det tror jeg ikke. Nu må vi se, hvordan den går. Ja. Du kan i hvert fald huske rigtig mange ting, for der er ualmindeligt mange gode anekdoter her i bogen. Tak. Men hvis vi starter fra starten af, ja, så har du jo faktisk haft lidt at gøre med Østjylland, fordi egentlig stammer du jo derfra. Din oldeforældre havde i hvert fald lidt at gøre der. Din oldefar var præst. Nå ja. Ja, ja, det var i Vore. I Vore, ja. I Vore Kirke, ja. Men jeg har også min farfar, han var jo fra Esbjerg, han var skibsreder i Esbjerg og havde skibe på Island og Spanien med salt og fisk og så videre. Og han tjente meget godt, men så satte konen det hele i landmandsbanken. Det var en dårlig idé. Så forsvandt pengene. Ja. Ja, og den historie kan man selvfølgelig også læse lidt om her i bogen. Ja, du skriver en lille smule om det her med landmandsbanken, at det var vist ikke så god en investering at sætte penge deri. Nej, det tror jeg ikke. Ja. Så måtte min far jo ernære sig ved det, han kunne, som kørelærer i starten. Han kunne kun køre bil jo, og siden har han været inde i bilbranchen hos Tranberg i Kolding. Der solgte han hanomarker og sådan noget. Kan jeg huske. Og hvad var det, der gjorde, at de endte i København? At han endte i København? Ja. Ja, det tror jeg nok var, altså min farmor, det er jo før jeg var født, der flyttede hun til, af en eller anden grund til, det har jeg aldrig spurgt om egentlig, til Triangel. Der havde hun en stor lejlighed. Og der var min far så kørelærer, der mødte han min mor, da han var kørelærer. Og du oplevede den kedelige ting, som mange børn oplever, nemlig at forældrene de lader sig skille, mens du ikke var ret gammel. Ja, da jeg var 3-4 år, blev de skilt. Ja, og så blev jeg blev hos min far, og min lillebror blev hos min mor. Og da min mor så flyttede til Brasilien, så fulgte han med. Det var da jeg var 17 år, tror jeg nok, at hun flyttede til Brasilien. Og så har de boet der i 50 år. Men min mor døde allerede efter nogle få år i en automobilulykke. Åbenbart, fordi hun ikke havde lært at køre bil rigtig godt. Var det hende, der sad bag rattet? Ja. Og det var nede med nogle huller i vejen, eller hvad var det, der gik galt? Det er rigtigt. Der var et stort hul i vejen. Der havde været et regnskyl, der havde taget det underste væk der, og så røg hjulet derned i, og så vendte bilen rundt. Og der var tre andre danske damer med i bilen, og de kom ikke noget til. Jo, de kom vist nok lidt til, men det var min mor, der døde af det. Ja. Og det har selvfølgelig haft en stor betydning for dig. Du havde jo inden da også taget turen faktisk til Brasilien for at være sammen med hende. Der havde du nogle oplevelser i New York inden da du skulle derover. Kan du huske det? Jeg havde mødt en meget rig mand her i Danmark. En amerikaner, det vil sige, han var rumæner. Edgar Auschnitt hed han. Og han havde givet nogle middage, og han var helt vild med damer og så videre. Vi havde rigtig hygget os, og da jeg så kom til New York, så besøgte jeg ham, og jeg vidste ikke, at han,
Han havde sin egen skyskraber på Park Avenue, hvor man gik ind og spurgte, opgav hans navn, og så blev man vist hen til en elevator, og så kørte den lige op i hans dagligstue. Det var sgu noget af en oplevelse. Så har man pengepungen i orden i hvert fald. Ja. Ja, ham slog du vejen forbi, og der fik du jo også nogle spændende oplevelser, inden du drog videre til Brasilien. Der var igen noget med nogle kvinder, og det har du jo været ret berømt for med de her kvinder. Nå ja, der var masser af damer. Det der gjorde mest indtryk på mig, det var, at han var jøde. Og så sagde han, den natklub der kan vi ikke gå ind i, fordi de vil ikke have jøder. Og det sjove er, at det er to jøder, der ejer den, fortalte han mig. Men han havde fået lavet sin egen tro kopi af klub 21 barn i New York i en af sine stuer. Så behøvede man ikke tage ned i klub 21, man kunne bare sidde hos ham og hygge sig. Men hvad kan jeg fortælle om ham? Jo, så havde han et slot i Connecticut, et italiensk slot, som var blevet skilt ad sten for sten og samlet igen sten for sten. Og han havde fået lavet haven fuldstændig, som haven var der, hvor slottet var. Det var meget imponerende. Det er da utroligt. Ja, det er utroligt. Han havde opfundet Kim Novak. Skuespillerinde. Ja. Han havde gjort hende til den stjerne, hun var. Kim Novak. Ja. Og jeg fortalte ham jo, at jeg havde haft en kæreste, der nu var faktisk i Kim Novaks fodspor i Hollywood, nemlig Evy Nordlund. Ja, det var han meget interesseret i. Var han det? Ja, det var han da. Måske bare på skrøm, det ved jeg ikke. Ja. Men hun gik hen og blev en okay stjerne i Hollywood. Hvordan gik det for hende? Ja, hun var med i en film, tror jeg. En trapezfilm, hvor hun spillede med i. Ja. Men så blev hun gift med James Darren, og så tror jeg, hun holdt sig væk fra showbiz. Ja. Og du tog så til Brasilien? Ja, så tog jeg videre til Brasilien. For det, selvom om Edgar afsnit, han havde inviteret mig med til Hollywood, det ville jeg jo meget gerne have været. Men jeg synes ikke, jeg kunne være det bekendt, fordi min mors mand havde betalt min flyvebillet. Så der var ikke noget at gøre. Jeg måtte videre ned til min mor. Men der, hvor du møder din mor i Brasilien igen, du når ikke at se hende igen efter det møde? Nej, altså, dengang, der levede hun jo. Og det første, hun sagde, da hun så mig i lufthavnen, der sagde hun, det er ikke min søn. Hvorfor? Jo, det er, jo jeg havde forandret mig, synes hun, siden jeg så hende, da jeg var lille. Ja. Og hun boede på det tidspunkt i São Paulo. Og det er jo en kæmpe by med, jeg ved ikke, 20 millioner indbyggere. Og der havde hendes mand købt et lille stykke jungle uden for byen der, hvor vi rendte rundt ude i junglen. Det var meget spændende. Ja. Nåede du at få et nært forhold til din mor, mens hun Nej, levede? Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg kunne faktisk ikke rigtig lide hende. Du brød dig ikke om din mor? Jo, nu gør jeg, men dengang ikke. Dengang var jeg sådan, jeg synes, hun havde svigtet mig lidt, og så havde ham der, hendes mand, han havde også banket os med en bøjle og sådan noget flere gange, som hun var vidende om. Og det kunne jeg ikke lide hende for. Nej. Men det gjorde man jo dengang med børn. Man tævede dem. Ja. Det oplevede du også på kostskolen. Det er heldigvis noget, der er stoppet. Ja. Det oplevede du også på kostskolen, hvor faktisk dine forældre blev inviteret ind, eller din far blev inviteret ind for at se, at du skulle have nogle smæk. Kan Nej, det var i Øster Søgades Gymnasium. Nå, det var der, det skete. Der fik jeg spansk rør ja. Af rektoren, og det skulle forældrene så inviteres ind og se. Det har været ret specielt og utroligt. Jamen, det var det. Sådan var det for
Det er jo altså 80 år siden. Ja. Den havde ikke gået i dag. 75 år siden. Ja. Der fik man med spanskrør, hvis man lavede et eller andet. Det eneste, jeg havde lavet, det var, at jeg havde stoppet op på vejen hjem fra skole. Det måtte man ikke. Man skulle gå direkte hjem. Jeg havde stoppet op og kigget på nogle... Det var noget med nogle koksopbærere, der bagte koks op. Og det synes jeg var interessant, og det stod jeg og kiggede på. Og så er der åbenbart nogen, der har set mig, så sladret til skolen, og så skulle vi så have spanskrør. Ja. Det var utroligt dengang, ikke? Jo, men det var det sgu værre, da jeg kom ud på Bagsvær Kostskole. Der var der, det var den rene koncentrationslejr derude. Man kom i bånd, hed det. Og hvad betyder det? Og det betød, at man skulle stå til rådighed for alt, hvad der blev lavet i haven og i køkkenet. Og i, altså det, du var faktisk tvangsindlagt til at arbejde gratis på skolen, ikke? Ja. Ja. Den havde ikke gået i dag. Nej, det havde den ikke. Nej. Det kan jeg love dig. Men den her opvækst, altså uden en mor, din far giftede sig selvfølgelig igen, ja. Men med en mor og en far, der er skilt, og med en mor, hvor man havde et knap så godt forhold til, har det bredet dig på nogen måde igennem dit liv, og med de valg, du traf senere? Ja, det har gjort mig stærkere selvfølgelig. Det er der ingen tvivl om. Jeg har kunnet tage de værste ting, jeg har oplevet. Og ja... Det har gjort mig stærkere, så tror jeg. Helt bestemt. Men det har ikke gjort noget med min humor. Den fandt jeg først, da jeg var 19-20 år. Der oplevede jeg at komme på en garderobe med 20 bøsser. Det er ikke engang løgn. Men de var meget, meget søde. Og de var meget, meget morsomme. Og der begyndte min humoristiske sans for første gang at blomstre lidt, da jeg var sammen med dem. For jeg lærte jo sådan set at tale, ligesom de gjorde. Og de er jo meget, meget morsomme. Bare på en lidt, sådan, hvad skal jeg sige, selvironisk måde. Eller sådan, som de omtalte deres såkaldte veninder. Det var meget, de var meget, meget sjove. Ja. Og samtidig gik jeg og så amerikanske film med Bob Hope og Jerry Lewis og Dean Martin og sådan noget. Og som du senere hen kommer her til at møde, i hvert fald Bob Hope. Så det hjælper selvfølgelig også lidt på humoren. Men det må vi tage lidt senere, fordi ja. Du skal jo selv ind for filmens verden. Og det kunne godt være, at du ikke havde dine mor, men så havde du til gengæld din mormor. Der jeg kunne... havde mine bedsteforældre, ja. Og det kan jeg være glad for. De tog sig af mig der, da jeg var en 16-17 år. Og der fik min mormor den idé, at jeg skulle... hun havde læst en annonce i BT, at de manglede en ung mand til at spille en rolle i en film, der hed Ung Leg. Og det var sådan en skilsmissebarn. Og det sagde hun, det passer lige til dig. Johannes Allen, han bor lige hernede, for enden af gaden, Klassens Gade. Gå ned og sige til ham, her er jeg. Og det gjorde jeg så. Og så sagde han, ja, du ligner ham jeg skal bruge, men vi må lige have dig prøvefilmet for at se, hvordan det ligger med replikker og så videre. Så blev jeg prøvefilmet sammen med en 5-6 andre, fik jeg rollen. Så det var et kæmpe gennembrud jo. Sammen med Gita Nørby og Fritz Helmuth spillede jeg med i den der Ung Leg. Og... det gjorde jo, at jeg fik en helvedes masse fanbrev lige med det samme. De væltede ind ad døren. Og de første, dem skrev jeg jo... jeg skrev en halv side. Men til sidst, så orkede jeg ikke mere. Så måtte mine bedsteforældre sidde og svare dem. Det må have været en anden håndskrift, der er kommet retur. Husk, at de havde skrevet det over for bedsteforældrene. men det her med at gå ind, hvilket år var det, Ung Leg kom ud? Var det i 56, det, eller hvornår var det? Ja, det er omkring. Ja. 56. Det her med lige pludselig at gå fra at være totalt ukendt, og så til at være fætteret af alle, det må have været noget af en omvæltning for dig. Ja, jeg ved ikke, om jeg var fætteret af alle, men jeg var i hvert fald et kendt ansigt lige pludselig, og det var jeg jo meget stolt af. Det var jo,
Det var jo skønt at blive genkendt rundt omkring ude i byen. Men havde du gjort dig tanker om at blive skuespiller inden da, eller var det en tilfældighed, at din mormor så sagde, at nu skulle du... Ja, altså jeg var ikke interesseret i at blive skuespiller. Det var faktisk nogle af mine venner, de var mere interesseret i det. De blev det til gengæld ikke. Men de fik mig med ind på Det Nye Teater som statist, bare for at tjene nogle penge. Så var jeg statist derinde, og jeg var med i kant med Gunnar Lauring, som Henrik den 8. Og bagefter var jeg med i Aladdin, hvor jeg var så heldig ikke at blive nære. Heldig ikke at blive nære? Var det med skuesværet, eller hvad tænkte du på det her? Altså, vi stod på en lang række, og så gik instruktøren ned langs rækken, og så sagde han, nære, nære, nære. Det er vel også sådan, hvor herre har gjort, det ved jeg ikke. Men i hvert fald så undgik jeg at skulle sminkes som nære hver aften, og ikke mindst at tage det af igen, for det var det svære. Altså vi andre, vi kunne jo gå hjem lige med det samme. De andre, de stod oppe i, der var to styrtebader, der stod de altså i en time deroppe, og de kom aldrig af med farven. Så de gik sådan set rundt med, og var halvnære hele perioden. Ja, det er sjovt at tænke på. Ja, og det var i den forestilling, hvor Fritz Helmuth spillede Aladdin. Og så var der en skuespiller, der hed Jakob Nielsen. Og han havde en større og større brandert på. Han spillede Lampens Ånd. Så var der en aften, hvor han... en af Øhlenschlägers lange monologer, hvor han fortæller, at han kan få vindene til at lægge sig, og havene til at rejse sig, og sådan noget. Og det er jo interesseret Aladdin meget, så han, Aladdin har også en stor... Øhlenschläger ting, hvor han siger, kan du det, ender han med at sige til Jakob Nielsen. Hvorpå Jakob Nielsen bare sagde, han stod lidt og tænkte om, så sagde han, nemt. Så var det jo op til Fritz Helmuth at gå videre. Ja. Ja, det var meget morsomt. Ja. Dengang. Ja. Og hvad var din rolle i det så? Hvad skulle du så? Jeg var sådan en slave og et træ og sådan noget forskelligt. Ja, men det gav mig interessen for teateret. Og jeg kom jo meget ud på ABC og Avenue. Altså på ABC mest, hvor Kjeld Petersen og Dirch Passer, de boldrede sig. Og jeg var meget optaget af de to gutter der. Der var virkelig humor på drengen. Og Preben Kaas og Jørgen Ry var også derude. Og det var jo Stig Lommer, der stod for det hele. Og jeg tænkte, Stig Lommer, det er ligesom det allerhelligste. Det var paven nærmest. Ja. Og ABC var det hellige sted i Danmark. Det var uden at jeg vidste, det var ubevidst selvfølgelig, så tænkte jeg, hvem der bare havde noget med ABC-teateret at gøre. Så det kom jeg jo til, tør man nok sige. Ja, en del år senere. Ja. Men Stig Lommer, inspirerede han dig også altså i det daglige, da du så begyndte at have din gang derude? Nej. Eller hvordan var det, at du fik den her store interesse? Jeg ved, hvor stor en mester han var, han havde fået samlet de her fantastiske skuespillere, lave den ene succesfulde revy efter den anden. Ikke alene havde han direktør optræde på den ene scene, men så skulle han altså også lige nu spurgt over til den anden, hvor han også havde en rolle, ikke? Jo. Men det samme gjorde jeg jo, da jeg kom til ABC Avenue. Jeg havde også nogen, der gik fra det ene teater over til det andet. Jeg havde jo alle de gode skuespillere. Alle de store, skønne skuespillere havde jeg. Og humorister. Der findes slet ikke sådan nogle mennesker i dag, synes jeg. Men det er selvfølgelig mig, der tager fejl. Ja, eller også er det bare en anden genre. Nu er der jo stand-up-komikere i dag, der ja, det at er dem det. Folk går ind til, når de skal grine lidt, ikke? Jo, og de snakker jo kun om herfra og ned efter. Ja. Det er altså ikke morsomt i længden. Men der er jo også sådan nogen som
Ørkenens Sønner, de er fantastisk gode, og Linje 3, og der er nogen, der er gode, helt sikkert. Men de har ikke det samme. De kunne ikke optræde på ABC-teateret i farser og lystspil så godt som de gamle skuespillere kunne. De var jo opflasket med det. I dag, der er det, der ser man nærmest ned på det, jeg lavede dengang. Og hvorfor gør man det? Ja, det ved jeg ikke. Noget skal man jo se ned på. Og når jeg havde sådan en kæmpe succes, så synes man jo nok, at det er sjovt i starten, men hvis man bliver ved med at have succes, puha, det kan danskerne ikke lide. Så skal man ned med nakken. Det er janteloven om igen. Ja, det er det. Men Claus, altså, du starter jo ud som skuespiller, og du når faktisk at være skuespiller først. På Odense Teater. Ja, men du går faktisk hen og tager uddannelsen efterfølgende. Efter du først har spillet de første par roller, så tænker du, det kunne godt være, at jeg skulle tage at blive uddannet også, så jeg kan lære et par tricks ekstra. Ja, det er ikke så godt at stå på plakaten med store bogstaver, hvis man ikke kan skid. Så jeg synes, jeg ville lære lidt mere. Så jeg søgte faktisk ind på privatteaterne og blev optaget på skolen sammen med Bent Meiding og Susse Wold dengang. Men da Evie flyttede til Hollywood, så bad hun mig om at komme, og så meldte jeg mig ud af den skole der. Og så blev det aldrig til noget, fordi jeg fik et brev fra Warner Brothers, eller hvor det var, at jeg måtte ikke komme over og forstyrre hendes karriere. Så blev jeg hjemme, og så var det, jeg mødte Erik Bisted, danseren Erik Bisted på gaden, og han kendte mig lidt, fordi jeg havde været med i pantomimeteateret et par sæsoner, også som statist. Og han sagde, at jeg synes, du skal prøve det over på Odense Teater. Så tog jeg det over og blev taget som tredjeårselev. Jeg sprang et par år over. Og så spillede jeg Nikolaj i Nødbo Præstegård et par år, og jeg spillede også Klint i Genboerne. Og det er en voldsom rolle for en debutant, Klint. Man er på gulvet i over to timer, uafbrudt. Og det lærer man meget af. Særligt når man spiller sammen med Finn Lassen, som spillede von Budinge. Han var meget, meget morsom. Ja. Og meget inspirerende. Han kunne også gøre de mest utrolige ting. En dag, der kom han springende ind ad døren, og jeg stod helt, han plejede at snige sig ind, og han sagde sine replikker hurtigere, og jeg stod og kiggede der, og så ser han, at jeg er lidt usikker, så går han hen til mig, og så siger han, Else Marie skal nå færgen, sagde han højt på scenen. Det var altså Else Marie, du ved, hun spillede smedemadammen. Og hun skulle nå færgen åbenbart. Så scenen blev kørt igennem i ekstra høj fart. Så skulle vi køre lidt hurtigere. Det var det. Ja. Han har sagt mange sjove ting. Der var en gang, hvor han ikke fik rollen som grusen i Parasitterne. Og det var han lidt fornærmet over. Men den tog Rungvald selv. Og Rungvald, han var direktør dengang. Og så fik Finn Lassen en lille rolle som lægen, der undersøger den amerikanske dame der, hvor hun har fået rottegift. Og så skal han bare komme ud og sige, hun er desværre død, eller sådan noget. Ikke? Og så den aften var AOF i salen, og der var meget hosten, og skuespillerne var rasende, fordi de hostede hele tiden i publikum. Så gik han ind på scenen, så gik han helt frem mod publikum, og så sagde han, nu hoster hun i hvert fald ikke mere. Og det bliver de meget fornærmet over dernede. Ja. Fantastisk oplevelse. Ja, der var også en skuespiller, der hed Einar Larsen. Og Einar, han var kendt for at overspille sine roller. Og der var en gang, hvor han skulle spille en grum fyr. Og så har man hørt, at der sad et ægtepar nede i salen, hvor konen siger, Hermobyli. Så siger ægtemanden til hende, shh, det skal han jo være. Så siger hun,
Han er mere mobile, han behøves. Den elsker jeg, fordi ja. Det giver altså publikum i en nødskal, at hvordan de opfatter overspil, ikke? Jo. Ja, han var sød, Einar Larsen. Han, han var også bøsse. Der er mange og, bøsser inden for... Ja, det er der, og heldigvis. De er festlige mennesker. Ja. Og så var der flere damer til års til dig jo. Det er det. Det er det. Det må vi ikke glemme. Nej. Det er meget vigtigt. Men Einar, han gik ned ad hovedgaden, og så kom han forbi en antikvitetsforretning. Og der så han en kinesisk kop. Og han samlede på kinesiske kopper. Og så gik han ind, og så spurgte han, hvad alt muligt andet kostede. Og så endte han, så sagde han, hvad så det der? Uha, siger antikvitetshandleren, det er en meget fin kinesisk kop. Den der, den har aldrig set Kina, siger Einar Larsen så. Jo, det har den, så samler han den op og viser den frem, og så taber han den på gulvet, antikvitetshandleren. Og så siger den jo pling og går i 1000 stykker. Ikke? Og så siger Einar Larsen, Gud, det må de undskylde. Jeg kunne godt høre, da den ramte gulvet, at det er en ægte kinesisk kop. Åh, oh, fantastisk. Ja, jeg havde mange sjove minder på Odense Teater. Ja. Også mindre sjove. Men det her... Ja, jeg sad på garderoben med Morten Grunwald. Hvem skulle have troet, at vi begge to blev teaterdirektører? Det var ja. Der ingen, der troede. Det er flot. Ja. Ja. Og I begge to havde interessen og evnerne til det. Han har altid været en morsom fyr, ham, Morten Grunwald. En dag sagde han til mig, hold lige den her dør. Det var ind til scenen. Og så lukkede han en dør op til toilettet ude på gangen. Og så trak han i snoren. Sagde det så, ikke? Og det var lige mens Preben Borgård stod og sang den her rose på en hede. Og så kom det der... Ja, den kan han nok ikke lide, den historie i dag. Ja. Fordi han har jo været teaterdirektør, så gør man ikke sådan noget. Nå nej, det er det. Nej. Men det her på Odense Teater var jo også startskuddet til, at du senere hen også kom rundt i det ganske land med en teatertrup. Og det var jo så en oplevelse ud over det sædvanlige. I bogen fortæller du, at hvis man skal have et indtryk af, hvordan det er at rejse rundt i landet i sådan en lille bus... Der ikke altid kører hele vejen. Ja. Så skulle man se filmen, og så er der bal bagefter, i øvrigt med Christian Arhoff i hovedrollen. Hvordan blev du engageret hertil, og hvordan var det at rejse rundt, så serien også kan få et indtryk af det? Jamen, det var jo med Kai Abrahamsen. Kai Abrahamsen havde en turné, hvor han spillede operetter. Og han syntes jo, det var sjovt at have mig med, fordi jeg var blevet et navn, ikke? Så han, jeg tror, den første forestilling, der var jeg ikke kendt. Der kom jeg bare med, og jeg fik 35 kroner om dagen, og skulle selv holde mig med kost og logi. Det var ikke nemt, men det lykkedes, og jeg havde endda penge med hjem. Du fandt 5-kronersværelserne, skriver du i bogen. Det er rigtigt. Jeg boede på 5-kronersværelserne helt op under loftet. Men det lagde jeg ikke mærke til dengang. I dag ville jeg have kvæoleret helvede til, altså over både det ene og det andet. Men dengang, der gik man bare i seng og sov og stod op næste morgen. Jeg var sgu ligeglad, om det var et billigt værelse. Og så gik man ud i byen, og så var der altid nogen, der ville give en øl osv. Men så kom jeg også med i hans næste forestilling, der hed Valsedrømme. Og altså, det var jo... en mærkelig gruppe skuespillere, der var med på i hans forestillinger, men vi blev ligesom sådan en lille familie, og vi filejtede, som det hedder. Det vil sige, at vi købte mad ind i forretningerne og tog med op på værelset og lavede mad. Og i det hele taget levede vi et meget fattigt liv, kan man sige, på turnéen, men det var sjovt. Jeg glemmer det aldrig. Det var virkelig noget af den bedste tid i mit liv. Det var med Kai Abrahamsen-turnéen. Senere lavede jeg min egen Claus Pag-turné,
hvor jeg spillede altså med Jørgen Ry. Faktisk lavede jeg jo Den Grønne Elevator. Der tjente jeg mine første penge. Jeg kan huske, efter 100 dage, så havde jeg 70.000 tilbage til mig selv. Det var kæmpe beløb dengang. Kæmpe beløb dengang. Ja. Hvad var det, der gjorde, du tog springet fra at være skuespiller, men også selv lige pludselig være manden bag i scenesætterne, manden, der styrede løgene, manden, der fandt på idéerne og fik sat ting i værk? Det er meget sjovt, du siger manden bag, for jeg har en plakette med Dirch Passer, hvor der står på manden bag, men det var nu ikke noget med teater. Jo, det var havde med revyerne at gøre. Det var fordi, du ved, han spillede 8-9 forestillinger ude i Cirkusrevyen, og så skulle han også spille den forestilling hver år, der var til fordel for Skuespillernes Hus. Og det var han godt træt af. Og så siger jeg til ham, jamen hvorfor laver vi ikke bare en revy, hvor vi tager det bedste nummer fra hver revy, og så laver den, så skal du kun spille et nummer. Ja, det var en god idé, sagde han. Og så gik han til Billedbladet og fik dem til at lave det. Og den kører jo den dag i dag, revyernes revy. Ja, med stor succes stadigvæk. Ja, og jeg har den der platte, hvor der står manden bag. Ja, og du blev jo netop manden bag mange store succeser og mange ting fremadrettet i din karriere. Om det så var inden for teateret, eller om det var inden for filmene, ja, så var du initiativtager til rigtig mange ting, Claus. Hvad var det, der gjorde, at du tænkte, okay, det her, det er da meget mere spændende, end at stå på scenen selv? Eller okay, jeg kan godt stå på scenen selv i en mindre rolle, men at være den, der finder på. Ja. Hvor fik du ideen eller tankerne til det? Jamen altså, egentlig så... Ja, hvad var det? Jo, en gang spillede vi Solstik. Solstik i rundt på turné. Og det var sådan set en, jeg havde lavet. Det var med... Ja, Dirch var sgu med. Som han havde erstattet Pukker Møller som lægen der, Dr. Grå, og Dejme var med, og Ulf Pilgaard var med. Og så i Herning, der var der så en mand, der kom med en båndoptager. Hans søn sad med båndoptageren på skødet, mens han sad med et 16 mm kamera og filmede vores forestilling. Så vi den film bagefter, og min partner dengang, der hed Just Betzer, det kan man næsten ikke sige, hun taler, når man er fuld, så han synes, at den skulle vi lave en film af. Jeg sagde, nej, den er sgu for dårlig. Nej, det vil biograferne gerne have. Så kom der en film ud af det, der hed Solstik på Badehotellet, tror jeg, den hed. Og det var Dirch var engageret som sådan en fotograf, der, når de skiftede ruller, og sådan noget, så faldt den på gulvet. Og det var forfærdeligt. Men der fik jeg meget, meget ros, fordi jeg spillede en dobbeltrolle i forestillingen, og fik at vide, hold da kæft, nu er han virkelig blevet god. Og Knud Schönberg, han skrev, at jeg var virkelig blevet en god komiker, og så videre. Og jeg var selv død skuffet over at se mig selv, så sagde jeg, at jeg aldrig nogensinde stå på scenen mere. Så holdt jeg op med det. Og så tænkte jeg, at jeg er sgu bedre til at være direktør for lortet. Og det viste sig også, at det passede mig meget bedre at sætte folk sammen og i specielle stykker, som jeg fandt. Og det gik jo fantastisk. Jeg startede jo med at lave nogle ungdomsmusicaler derude på ABC, da jeg havde købt det af Stilommer. Jeg lavede noget, der hed Godspil, og også en anden en, som gik mindre godt. Så tænkte jeg, nej, hvis jeg skal starte herude, så skal vi starte helt forfra. Første klasse med de helt gamle farser, som Arnold og Bach skrev. Og Pukker Møller havde sagt til mig, du skal spille de der Arnold og Bach-farser.
dem spillede vi ude på Den Røde Kro i gamle dage, ude på Amager. Og så læste jeg et af dem, Den Kyske Levemand. Og det synes jeg var så morsomt. Så spillede jeg det med Jørgen Ry og John Price. Jeg fik John Price fra Det Kongelige Teater over. Og der var det med det samme. I samme øjeblik, jeg spillede det, der var der kø ude på Dr. Primens Vej. En lang kø. Og jo flere jeg spillede af de der Arnold og Bach-farser, jo længere blev køen. Til sidst var der et postbud, der sagde sin stilling op. Og så købte han en masse billetter. Og så solgte han dem. Altså det var jo ved 7-tiden om morgenen. Så solgte han dem ved 12-tiden op til dem, der stod bagerst i køen. Så tjente han en masse penge. Så vi måtte oven i købet lave en... restriktion eller noget? Ja, restriktion, hvor vi kun solgte 4 af gangen eller sådan noget. Ja. Hvordan var det at arbejde sammen med Jørgen Ry? Det var spændende. Ja. For man vidste ikke rigtigt, hvad der kom ud af munden på ham. Men det, der kom, det var fandme morsomt. Jeg mødte ham på gaden en dag. Han var jo en af mine store idoler fra dengang, jeg havde gået på ABC-teateret. Og nu var han syg, fattig, havde ingen sted at bo. Og det gjorde ondt at se ham sådan. Så sagde han, det går ikke. Jeg laver en forestilling ude på Skovriderkroen. De havde en teatersal dengang. Og en mindre teatersal. Og der lavede vi en forestilling, der hed Jørgen Ry, Revykavalkade med Jørgen Ry. Og der spillede vi hver aften. Der kom ikke ret mange mennesker, men dem, der kom, de morede sig sgu godt. Jørgen Ry, han var for eksempel, et sted var han tissekone på sådan et sted, hvor man tisser. Og der optog han de berømte kunder på bånd. Så han havde Winston Churchill, gamle WC, som han kaldte dem. Og Maria Callas, men hun synger nu bedre, og sådan i den stil. Det var virkelig morsomt at have med Jørgen Ry at gøre. Så derfor så sagde Arthur Jensen til mig en gang på travbanen, du skulle tage og lave Den Grønne Elevator med Jørgen Ry og Kirsten Walter, så får du succes. Nå, det fik jeg så fat i Preben Kaas og de der Thorbjørnsen og Stefansen, og så sammen lavede vi Den Grønne Elevator på ABC-teateret. Og det gik også fint. Og så bagefter så siger jeg, vil I være med på turnéen? Det ville de ikke. Og det kunne Kirsten Walter heller ikke. Så jeg lavede det med Jørgen Ry og en pige, der hed Lis Adelvart, som var mægtig god. Og det var en stor succes, som sagt. Kørte vi den 100 gange rundt i provinsen. Det er da noget, der har givet penge hjem. Det gav de der 70.000, ja. Som jeg er meget stolt over, jeg tjente på en turné. Men det var hårdt, fordi jeg spillede selv med. Og hver dag så skulle jeg i forvejen til den næste by og arrangere det. Og så tilbage og spille om aftenen i den by, hvor vi havde været. Og nogle gange var der flere hundrede kilometers afstand, så jeg fik rejst noget i provinsen i den tid der. Ja. Men det var også det, der var med til at give dig mere blod på tanden til at fortsætte den stil. Ja, så lavede jeg Harvey også på turné, og ja, det var også med Jørgen Ry. Og hvor har vi ikke været? Jeg kan ikke huske, hvor vi... Ja, alt hvad jeg har lavet dengang, det var utrolig meget. Men det betyder vel også, at du så også, vi talte om det, inden vi gik i gang, det her med, du får alle de her fantastiske oplevelser igennem dit liv, fordi du er jo manden, der samler trådene mange gange, og sørger for, at engagere nogle af de her skuespillere ind, og du får et venskab kørende med mange af de her mennesker under de her turnéer, og derved har jo haft alle de her fantastiske oplevelser, du har fortalt. Nu skal vi lige have Preben Kaas ind i billedet, ja. Fordi... Han var jo manden, han var jo min gamle soldaterkammerat, kan man sige. Ja, fra soldaterkammeratfilmene. Og da jeg kom fra Odense Teater,
som den store skuespiller, der havde spillet Klint, så troede jeg jo, at alle teaterne var åbne for mig, men det var de ikke. Der var ikke noget at gøre. Så tog Preben mig ind og overtog faktisk Jørgen Ryes plads i nogle revyer. Nogle små revyer, som ikke gik særlig godt. Det var der, hvor han gik om natten hen og ville tæve Svend Krag Jacobsen. Ja. Det var ikke så godt. Men så fik han jo Cirkusrevyen, og der tog han mig så med ud, og det var der, hvor jeg rigtig kom til at spille sammen med Dirch Passer i 3 år i træk. Det var en fantastisk oplevelse. En af mine favoritting med Dirch Passer, nu lige nævner du spillet, der er du faktisk med i den scene. Det er der, hvor Preben Kaas er direktøren, der skal komme til middag hos dig og din kone. Og så Dirch, han er broren, der sidder med det armbåndsur, han kommer på sandwichen. Ja, ja. Jeg griner, og jeg hyler af grin, hver gang jeg ser den. Ja, det var sjovt. Ja, jeg ved ikke, om han improviserede her også, Dirch. Men har et indtryk af, at han også fik andre til at grine nogle gange. Ja, han elsker at få os til at grine. Ikke? Det gjorde han. Ja. Ja, det var i virkeligheden ikke Preben Kaas, der skulle spille den rolle, men det var Preben Mart, men han blev pludselig syg, så måtte Preben springe ind og spille direktøren der. Og han improviserede. For eksempel den gang, hvor vi lavede en sketch, hvor jeg var en læge, der skulle undersøge, om de russiske olympiadedeltagere, om de ikke var mænd, for det havde vi en mistanke om, at flere af dem var mænd. Og der spillede Dirch sådan en russisk kuglestøderske med sådan nogle store bryster. Ikke? Og der skulle jeg undersøge, om de var ægte. Men jeg kunne ikke komme til at mærke på dem, for så begyndte han at shippe. Så kunne jeg jo ikke komme til der. Så gik jeg med ind, og så shippede jeg med. Og så stod jeg og holdt ham på brysten. Og så ramte shippetåret hans peruk, så den faldt af. Og så blev der jo stød stille. Så gik han hen og samlede den op og tog den på, og så sagde han, og jeg der troede, jeg havde klæbehjerne. Den kom altså sådan her. Ja. Det var sgu morsomt. Jo, han kunne godt improvisere. En gang, hvor vi spillede mod fangerne, jeg tror, det var i Horsens, da en af fangerne sparkede bolden over. Vi spillede jo meget fodbold om dagen, når vi tog rundt på turné. Han elskede jo at spille fodbold. Og selvom han havde været dødfuld hele natten, så var han frisk som en havørn og stod op og spillede fodbold. Og der spillede vi jo der. Og der er noget med, at I spillede i et fængsel? Og så skød en af fangerne den over muren, og så råbte Dirch, det er en selvhenter. Det er jo altså også sådan en, der lige er født, ikke? Ja. Hvad var årsagen til, at I valgte at spille i fængsler også? Det var mod fangerne, går ud fra, ikke? Nej, vi spillede mod, som regel, i hver by spillede vi mod byrådet, eller et eller andet, nogle mennesker, der ikke spillede alt for godt fodbold. Ja. Dirch var jo en skidegod fodboldspiller, men vi andre var jo bare med til pjatten der. Ja. Ulf og Daimi og ja. Lisbeth Lundqvist, kan jeg huske, spillede også med. Og ja. Du turnerede jo meget med, altså forstået på den måde, turnerede rundt i byerne sammen med Kjeld Petersen og Dirch Passer i de unge år, mens Kjeld levede jo. Var du nogle gange med rundt på deres ture, eller stødte du ind i Kjeld Petersen? Du kendte ham i hvert fald. Det er en lang historie. Jeg ved ikke, om du gider at høre den. Det var, jeg var elev på Odense Teater. Så ringer telefonen, og der er nogen, der råber, Claus Pag, det er Kjeld Petersen. Nå, jeg var sgu meget imponeret, fordi han var jo også en af mine gamle helte. Og så siger Kjeld til mig, Claus, jeg har en gave til dig. Du må komme over i Fyns Forum i aften, så vil jeg give den til dig. Nå, ja tak, siger jeg så. Og jeg kom over i Fyns Forum, og der stod de to drenge, Dirch og Kjeld, og legede med en ballon, spillede bold med en ballon, og den måde, de kunne
varierede det. Det var fantastisk. Nå, men så sagde jeg, jeg har også engang lavet noget her i Fyns Forum, Frøken Filmchance. Det var sgu ikke nogen succes. Der var flere damer, der havde meldt sig, end der var publikum i salen. Og jeg måtte gå rundt og sige, dig og dig og ikke dig. Og det var ubehageligt at skulle vælge dem ud og sådan noget. Så lavede de en parodi på det. Dirk sagde, ikke? Og den skulle han stikke. Så sagde han, der ikke det. Altså, jeg glemmer det aldrig. Nej. Det var bare så morsomt. Ja. Og så råber han, Birgitte. Og så kommer der en eddersmart pige, der hed Birgitte Heiberg. Hold kæft, hun var dejlig. Det er til dig, Claus. Hun blev nummer to. Jeg selv har taget nummer et, siger han så. For du skal sgu ikke altid have nummer et. Nå, jamen jeg var lykkelig for Birgitte. Og jeg kendte hende selvfølgelig et stykke tid. Hun var dejlig. Og så samme aften, der kommer jeg over til Grand Hotel, efter jeg havde spillet på Odense Teater. Så står han der, og så siger han, den er helt galt. Jeg har engang inviteret to piger til at komme og besøge mig her i Odense. Og nu er de kræftede med at komme begge to. Og du må lade som om, du er sammen med den ene. Så siger jeg, jamen hvad med vores piger? Jamen de sidder op på værelset og venter. Nå. Og jeg sad jo og lod som om, jeg var sammen med den ene. Og han var så sammen med den anden. Og så sagde han, da der var gået en times tid, vi sad og spiste aftensmad og... Så sagde han, du behøver ikke spille komedie mere, hun har fundet ud af det, og så videre. Nå, jamen, så gik vi over på noget, der hed Bang, der lå i Odense, et danserestaurant. Og der havde jeg så Birgitte med, men han havde hende med, som var kommet fra København. En garderobedame fra Drop-In, som han havde kommet lidt sammen med. Og så fik han jo nogle ordentlige sjusser derovre, og så faldt han om med hjertekvababelse på gulvet. Og jeg måtte have fat i tjeneren og sige, har du ikke en bagudgang, så vi kan få ham ud? Og det fik vi, så fik vi ham ud på gaden, og der var han så helt frisk igen. Og så gik han hjem. Og så tænkte jeg, det skal jeg fandme tale med Dirk om det her. Jeg kendte ikke Dirk så godt. Så fandt jeg Dirk over på baren over i Grand Hotel, og der sad han. Og der har aldrig været så mange mennesker inde på den bar. Han plejede at være helt tom. Der sad måske en dødssyg repræsentant eller sådan noget. Nu var der altså 50 mennesker derinde. Og jeg fik mavet mig frem til Dirk, der sad op på barstolen. Så fortalte jeg det her om Kjeld, der havde haft denne her blod. Jeg ved ikke, hvad det var. Hjertefejl. Og så sagde Dirk, det er sikkert bare noget, han laver. Det kunne godt ligne ham. Det kunne godt ligne Kjeld. Han vil bare hjem med damen. Nå, sagde han nok. Det var jeg ikke klar over. Men så noget tid efter, så var jeg lidt med dem rundt på turné, og jeg var i Svendborg med dem, og havde det skide sjovt med Kjeld. Der er den historie, hvor Kjeld siger, det er en, jeg har oplevet. Altså, Kjeld siger, tjener, pikvar. Hvorpå Dirk siger, du skal være høflig over for tjeneren. Det hedder pikvar behar. Ja. Men så sidder jeg inde på Galatea-kronen i København. Og der kommer Dirk ind, så siger han, du, kan du huske, du fortalte mig det der med Kjeld? Ja, det kan jeg godt huske. Han har haft sådan en tur til, efter min fødselsdag i Hillerød, eller hvor fanden det var. Nå, og så tredje gang, det var så efter deres premiere på ABC. Hvor de kun har premiereaften faktisk. Ja, ikke? Så døde Kjeld.
Ja, for der er noget. Og Kjeld var ikke engang dukket op aften før, eller hvordan pokker var det, der var? Det er rigtigt. Ja? Det sagde Dirk til mig. Ja. Prøv at gætte, hvem der ikke kom. Kjeld kom ikke. Nej. Ja, men, men han kom til premieren, men han døde bare bagefter. Nej, meget tragisk. Og hvad der er sket, det ved jeg ikke, for jeg har hørt rygter om selvmord, og jeg har hørt det ene og det andet. Men jeg tror altså, det var tredje gang, han havde den der. Det var jo sådan set det, Dirk også døde af. Ja. Det er jo altså, det er jo i virkeligheden vellevende. Det er jo, når en åre op til hjertet, når den fedter til, og der ikke kommer blod op, så dør man. Ja. Hvis ikke man i dag, som i dag, hvor man kan lave bypass-operationer og ballonudvidelser. Ja, hvad ved det er jeg, synd, at det ikke var, at man ikke kunne det dengang. Ja. For jeg har også haft det. Jeg vågnede en aften og havde meget ondt her lige midt i solar plexus. Og så har jeg fået at vide, at det ikke er ude i venstre side, det foregår. Der får man så tit nogle smerter. Det er ikke. Nej, hvis du får det midt i solar plexus, så skal du altså lynhurtigt have fat i en læge. Så jeg ringede til en ambulance, der kom lige med det samme næsten. Og der var en læge med, og i løbet af et øjeblik, så fik de mig gjort frisk. Men så fik jeg en operation, hvor de førte et kamera op i hjertet og satte to stenser ind heroppe i åren. Ja. Og dem har jeg haft i 13-14 år, tror jeg. Og ikke haft problemer siden? Intet. Nej. Så det er virkelig dygtigt. Lægerne er meget dygtige i dag, må man sige. Jeg blev ikke engang, du ved, det der, op. Nej. Den store operation. Ja, det er fantastisk, vi har sådan nogle læger i dag. Det kunne vi godt have brugt tidligere. Ja. Heldigvis er lægevidenskaben dygtig til hele tiden at finde ud af nye ting omkring diverse sygdomme. Ja. Og det kunne da også have reddet Kjeld Petersen, hvis han så var stoppet med at drikke osv. osv. Ja, men han drak ikke så meget, som man siger, han drak. Fordi han jeg har faktisk kun set ham drikke en øl. Og så lige så snart han havde drukket den øl, så spillede han dødfuld. Han kunne godt lide at dække sig ind under, at han var fuld. Altså lige så snart han havde drukket den øl, så sad han og sagde, jeg ved, jeg skal være ret, jeg stammer fra et hjem med klaver. Så det var mere en illusion, han skabte nogle gange måske, altså omkring, at han skulle være beruset han lige så bedre fest, lige, som de andre. Han kunne bedre lide, at så var han ikke generet, når han dækkede sig ind under, at han var fuld. Var han generet, når han ikke havde, noget, havde drukket noget? Ja, han var generet, men Dirk var endnu mere generet. Dirk var i virkeligheden meget generet. Han skulle ligefrem altså bruge kræfter på at ikke være det. Altså, og i hvert fald at lade som om, han ikke var det. Det er faktisk, alt det, han laver, det er et forsøg på at dække over, at han er generet. Det er meget mærkeligt. Ja. Han dækkede sig ind i roller. Ja. Du havde jo meget med Dirk at gøre igennem hans senere år også, og ja. Jeg ved ikke, om du var til stede den aften, hvor han faktisk døde i forbindelse med det. Jo, du snakkede i hvert fald med ham ifølge bogen her, ikke? Ja, ja. Ja, han havde fortalt mig, at han havde været hos lægen. Og der stod jo på forsiden af alle aviser, at Dirk Passer er dødssyg. Og så sagde han, kan du ikke se, nu har de røvhuller, det er altså journalisterne, nu har de ødelagt hele forestillingen for publikum, for nu sidder publikum kun dernede og tænker, at jeg er dødssyg. Må jeg have lov til at stikke hovedet ind igennem tæppet inden forestillingen og sige, hallo, I kan roligt slappe af. Ligner jeg en dødssyg mand? Der er ikke en skid i vejen med mig. Ja, det må du gerne sige, altså. Selvfølgelig må du det. Men det nåede han aldrig. Han stod bag tæppet og skulle til at stikke hovedet ind og sige det der. Bang, så faldt han. Og Sonja Oppenhagen, som jeg var gift med dengang,
Hun stod også på scenen. Hun løb hen og pustede ham ind i munden og prøvede på at give ham. Og Ulf Pilgaard gik ind på på scenen og sagde, er der en læge til stede? Og så skreg folk bare og grinede, for de troede, det var sjovt. Men så kom der nogle læger op, og jeg tror, de trykkede hans ribben ud for at kunne give ham hjertemassage. Men der var ikke noget at gøre. Og stakkels lille Bente, som Dirk på det tidspunkt havde som veninde, hun sad nede i souflørkassen og anede ikke, hvad der foregik. Ja, det var en forfærdelig aften. Jeg har opdaget Dirks hemmelighed, som aldrig har været fremme, men da han første gang blev rigtig kendt, det var da han sagde, er du med, Eigil? Og det var i virkeligheden Knud Lundberg, han parodierede. Kan du ikke høre det? Knud Lundberg talte sådan. Ja. Er du med, Eigil? Og så beholdt han den stemme i mange år. Dr. Blevad, der er lort på lampen. Så skreg folk af grin over den måde, han talte på. Ikke? Ja. Og det var i virkeligheden Knud Lundberg, han havde det fra en overgang. Igen dækkede han sig lidt ind under andre. Altså, du snakker om generheden før, ikke? Ja. Jeg har kun hørt ham beklage sig en gang, hvor han sagde, ja, fordi han kørte mig, han kom og hentede mig hver aften hjemme i Solvænget og kørte mig ud til Klampenborg, fordi han boede i nærheden af mig. Rebeccavej, eller hvad fanden det hed. Nej. Nå, det er ligegyldigt. Så kørte os ud til Dyrhavsbakken, og så sagde han på vej op af bakken, så sagde han, ja, man kalder det nok bakken, men for mig, der er det Mount Everest. Og det fortæller jo lidt om, hvordan han faktisk havde det tryk på sig. Der sad 1.500 mennesker to gange hver aften, og kun ventede på en person, og det var Dirk Passer. Ja. Ja. Han var den bærende kraft. Det var han. Ja. Ud over alle grænser. Det var nærmest sådan, at man ikke lagde mærke til, at vi andre var med i forestillingen. Ja. Det er utroligt en udstråling, karisma og tiltrækningsevne, Dirk han havde på folk. Ja. Tilbage til Claus Pag. Hvem er det? Ja, har vi da hørt om, har vi ikke? Han har jo trods alt en bog med ham. Ja, det er jo det, der er nemlig en bog her om Claus Pag. Og i den bog kan man jo læse mangt og meget. Du har spillet rigtig mange filmroller. Ikke så mange, som du kunne have gjort, hvis du havde været fokuseret 100% på at lave film. Men du har jo været med i alle Soldaterkammerater-filmene, som Henrik Sandberg stod bag. Hvordan endte du ud i at få en rolle der? Det var vist meget naturligt, at han tog de 7 mest kendte unge skuespillere og satte sammen til Soldaterkammerater. Og vi havde jo en utrolig morsom tid i den periode, hvor vi lavede filmene. Vi stod op klokken 5 om morgenen, men det var jo for at udnytte solen og for at udnytte dagen, at vi startede så tidligt. Og så kørte vi ellers hele dagen igennem. Nogle gange, der regnede det, så måtte vi sidde inde i Louis Mirenards store bil og fortælle vittigheder, som ikke var helt artige, det må jeg sige. det var virkelig en fantastisk tid, hvor vi sprang soldat. Og jeg kan love for, at vi kom gennem alle moser i hele Nordsjælland. Moser og søer. For det synes Henrik Sandberg var så morsomt. Og så kunne han altså også komme til at give os en konjak bagefter. Det elskede han, når han kunne få folk til at drikke noget. Heldigvis så drak jeg ikke så meget som de andre. Så derfor har jeg kun det her med busbøtkirten.
Ellers kunne man også have haft problemer med leveren, måske. Med hvad? Så kunne man have haft problemer med leveren også, for den sags med skyld, leveren? Hvis man havde drukket meget, måske. Nej, faktisk har en læge, der undersøgte mig for noget tid siden, sagt, din lever, den er blevet meget pænere, end den var. Så der kan man altså se, at hvis man holder op med at drikke i tide, så hjælper det på leveren. Men hvad er det for et problem, du har med bugspytkirtlen? Det er jo en værre ting at have problemer med. Den virker ikke. No. Den er holdt op med at virke, og det er altså også på grund af alkohol. Så noget må jeg have drukket. Altså, som lægen sagde, det er alkohol, så siger jeg, hold kæft, jeg har kun drukket halvdelen af det, de andre har drukket. Ja, men hvem er de andre? Det viser sig jo så, at de er død for 30-40 år siden. Så man priser sig lykkelig over, man holdt sig til halvdelen trods alt. Men alligevel ikke så mange. Jeg husker jo også Piger i trøjen 2, hvor du spillede med i. Ikke? Omkring 40, tror jeg, jeg har været med i. Men du kunne jo lidt have indspillet 100, ligesom nogle af de andre, hvis du havde haft mere fokus på film, måske. Det ved jeg ikke. Det kommer jo an på producenterne, om de vil bruge en eller ej. Og jeg var jo ikke kendt som en Poul Reumert, vel? Eller en Poul Reichhardt. Han var i øvrigt alletiders fyr, Poul Reichhardt. Han blev jeg vældig gode venner med. Selvom vi aldrig havde spillet sammen. Men jeg fik da lavet nogle soldaterkammerater. Men jeg har aldrig fået en rigtig god rolle. Altså, når jeg nu tænker på min ligemand der, eller hvad man skal kalde ham, James Dean. De tre film, han lavede, det var jo tre knald gode roller, ikke? Dem han nåede at lave. Ja. Jeg fik aldrig sådan en rolle. Det ville jeg gerne have. Ja. Det ville jeg gerne have prøvet, om jeg kunne. Det tror jeg nu ikke, jeg kunne. Men producerede man film dengang? Man forsøgte sig jo frem. Ung Leg er jo et eksempel på, at man prøver at ramme den her filmgenre for de unge mennesker, og der var jo også et par stykker til dengang, men sådan med at lave de her film, som amerikanerne lavede, de havde også en anden budget til at lave dem i, de havde også længere tid til at lave dem i, og finpudse og det eller andet, i forhold til hvad man havde i Danmark. Ikke? Men i dag laver vi jo danske film, der er virkelig kvalitet. Ja. Dengang, der var det noget værre møg. Ja. Altså undskyld. Henrik Sandberg, undskyld, fordi han sagde, det måtte jeg ikke sige om en film, jeg selv spillede med i. Nej. Jamen, det er jo film, der stadig holder i dag, mange af dem. Ja. Soldaterkammerater, dem har jeg da selv i samlingen alle sammen, og det er jo fantastisk morsom film, man sidder og bliver i godt humør af at kigge på. Ja, og det var jo ikke noget, der var skrevet ned. Det var noget, vi fandt på hen ad vejen. Ja. Det meste af det. Og så kom der sådan lidt tillæg til manuskriptet undervejs. Ja, der kom ord. Hvilken rolle sætter du selv mest pris på? Nu siger du, at du fik aldrig den helt perfekte rolle, som du gerne ville have haft. Men af alle de roller, du har haft igennem livet på film, vil jeg mærke, hvilken rolle er det så, du sætter størst pris på at have haft, som har betydet mest for dig selv? Det ved jeg sgu ikke. Jeg var med i den der med Dirk Passer, hvor han var... Maja Mafiaen, ikke? Ja. Og så har jeg været med i den der Piger i trøjen 2, hvor jeg var ham, der var gift med hende, løjtnanten der. Ja. Ja, den var meget god, den rolle. Og så er der jo Ung Leg, det var jo... Kan I ikke se mig på maven, gennem pløret, med gevær og fuld oppakning på nakken? Jo, tydeligt. Man kan, hvad man vil. De så, hvor fint Martinsen kunne. Og hun er gravid. Skal man nu også høre for, at man er en pæn pige? Anita, Anita, Anita. Hvornår har du din næste fridag? Der er jeg nemlig bide. Skønt, du drikker lidt for tit af dine dobbelte vodka med cola. Kommer jeg ikke altid med orkideer? Jo, Herman. Du er fantastisk. Hvis de absolut skal
åbne munden, så er det ikke. Jeg vil, nej eller ikke forstået. Forstået? Ja, så bliver det ikke forstået, ikke forstået, ikke forstået. Så er det vist på tide, de holder op med deres provokationer, hva'? Ja tak, så er det godt. Den tone, den er vist slet ikke moderne mere. Har de overhovedet ikke lært noget, så vel? Venstre! Op! Vent! Giv mig et glip! Glip til jer! Kom så afsted! Glip til! Op med det! Sammen, så det kan være op! Og kom afsted! Nu kan det sgu være nok! Den tvunde, jeg taler til! Klap i! Færdig! De er fyret! De er degraderet! Jamen, premierløjtnanten kan jo selv spørge. Majoren står der. Majoren kan jo selv spørge. Premierløjtnanten, der er desværre ingen tvivl muligt. Det er premierløjtnanten, der... Jeg har selv spioneret. Ja, nej, ikke spioneret. Er de klar over, hvem jeg er? Nej. Hvem skal vi gætte på? Forsvarsministeren. Ja, den er god. De er incognito. Ja. Den er ikke spor farlig. Hvis bare du gør, som jeg siger. Nej, hvad er den sød. Pas på, den er afsikret. Og så er der jo Ung Leg. Det var jo en god chance at få. Det var jo bedre start, kan man faktisk ikke få, end at få sådan en rolle. Men det blev ikke udnyttet. Der var ikke nogen, der rigtig sagde, at der kommer en der, der har noget talent. Jeg har engang nede i München, fik jeg at vide, at jeg skulle komme ned. Der var et amerikansk ægtepar. De skulle lave en film, der hed Hatari, med John Wayne, og de skulle bruge en franskmand, og de skulle bruge en tysker i filmen. Og de havde fundet franskmanden, det var en. Han har spillet med det der Fætrene, en skuespiller der, dygtig skuespiller. Og så ville de have en tysk skuespiller, der hed... Nu kan jeg sgu ikke huske, hvad han hedder. Men i hvert fald, han kunne ikke. Og så ville de prøve en anden. Og så de mig, og jeg skulle tage tøjet af overkroppen og spille med musklerne. Det kan være, det er det, der har gjort det. Men i hvert fald, så blev det ikke til noget. Det havde fandme ellers været spændende at komme over og spille med, sammen med John Wayne i Hatari. Ja, for pokker. Ja, det er det eneste, jeg rigtig er ked af, jeg ikke fik prøvet. Ja. Claus Pag er også kendt for en anden ting, og i bogen der skriver du lidt, at det måske ikke var helt rigtigt altid, fordi du er kendt for at være pigernes ven, damernes ven nummer et, ja, og have mange kvinder igennem dit liv. Ja, det havde jeg også, da jeg var yngre. Altså, som jeg siger, i Danmark må man ikke have fire koner, men man må gerne have dem enkeltvis, og det har jeg haft. Og din første hustru var jo Sonja. Sonja, ja. Som still going strong, som man siger. Ja. Og det var noget med... Som Jørgen Ry sagde, still going strong, som et gammelt savn fortæller. Ja. Hun er jo blevet bedre og bedre. Ja. Ja. Og I spillede jo, I havde haft en lille affære først, og så gjorde du hende jo gravid, og så var der et krav om, at du skulle tage at blive gift, eller noget i den stil. Var det sådan, det var? Nej, det var mig selv, der sagde, hvis hun skal have et barn, så skal jeg fandme gifte mig med hende. Og så fryede jeg til hende, og hun sagde ja, og så ringede jeg til min far. Jeg var oppe i Stockholm, jeg var ved at lave godt spil deroppe i Stockholm. Og så ringede jeg, så sagde jeg, far, sæt dig ned. Jeg skal giftes. Og det skal være i Skagen, fordi der kan jeg nå at komme over. Jeg kan tage skibet fra Frederikshavn, ned til Frederikshavn, fra Göteborg, og så tage til Skagen, og så kan jeg lige nå at blive gift med Sonja, for der er hun på turné deroppe. Og du skal arrangere det hele. Nå, hvor i Skagen? Ja, helst i den tilsandede, siger jeg så. Så kom der fandme en uge efter et brev fra en biskop, hvor han skrev, at jeg kunne ikke blive gift i den tilsandede kirke, fordi det var om efteråret, og der kunne man ikke løbe den risiko. Han troede altså på det der med den tilsandede kirke. Nå, men så blev jeg gift med Sonja i Skagen Kirke, og Dirk og Jørgen og Ulf var forloverne. De sad på tre stole op ved alteret.
og kirken var overfuld. Det var en sjov oplevelse at blive gift der. Du har også et sjovt billede med i din bog her, at Dirk, der kysser Sonja, og du er klar til at daske ham oven i hovedet. Ja. Ja, det er kun for sjov, selvfølgelig. Ja. Men Claus, du har haft en fantastisk karriere. Hvornår besluttede du dig for, at nu skal du begynde at trappe lidt ned og begynde at tage det mere med ro og spille lidt mere golf? For det har du også haft stor oplevelse med. Du har spillet med Frank Sinatra og Bob Hope, bare for at nævne nogen. Clint Eastwood. Nej, Frank Sinatra spillede ikke golf. Nej, han spillede ikke? Nej, han arrangerede det bare. Okay. Men Clint Eastwood har jeg spillet med, og Bob Hope, som sagt, spillede jeg 6 huller med. Ja, han var fandme sjov. Skal jeg fortælle nogle af de ting, han sagde? Ja, endelig. Ja, han ejede jo nærmest halvdelen af Palm Springs. Og så heldig som jeg er, så var han den første person, jeg mødte, da jeg kom til Palm Springs. Jeg kom sammen med en englænder, Philip Hayward, en af mine gode venner. Og han er død af det samme, som alle de andre er døde af. Og han og vi boede i et hus derovre, og så tog vi om morgenen tidlig afsted til golfklubben, hvor vi skulle spille for at gå nogle prøverunder. Og der tager vi så den eneste parkeringsplads, der er, og så bliver der dyttet bagved, brrrt, og vi kører ud igen, og så kommer der en bil kørende ind, og så går jeg hen for at sige undskyld, ja, vi vidste ikke, det var hans plads. Og så var der sgu Bob Hope, jeg stirrede lige ind i hovedet på. Og han har jo altid været en kæmpe helt for mig. Hele min ungdom. Bob Hope, han var det mest morsomme, jeg nogensinde har kendt. Og så kommer han ud af bilen, og så siger han, skal I spille i Frank Sinatras golfturnering? Ja, det skal vi. Nå, men så lad os gå nogle huller. Så gik vi 6 huller med ham. Og han var jo på det tidspunkt nogen af 80 år. Han spillede sgu udmærket, og han fortalte en masse sjove historier, blandt andet. Så fortalte han, at han var blevet tilbudt at blive USA's præsident. Og så havde han snakket med sin kone om det, og så sagde han, hun vil så nødig flytte ned i noget, der er mindre end det, vi bor i forvejen. Ja. Så var der en anden gang, hvor han skulle tage imod præsident Ford. Første gang, da han var blevet valgt til USA's præsident, så kom han til Palm Springs, så skulle han holde en tale for ham. Og i den tale sagde han, her synger vi altså ikke det, som du er vant til, at de synger rundt omkring. Hail to the chief. Den synger vi ikke, for hvis vi gør det, så kig dig over skulderen, så er det fordi Frank Sinatra står bag ved dig. Det er jo fantastisk. Det er jo en fantastisk ting at sige, ikke? Ja. Til præsidenten. Det må man sige. Så har man frækheden i behold. Men han var også en af de største stjerner overhovedet i USA igennem hans liv. Ja, Bob Hope. Det må man sige. Så han kunne tillade sig det måske, ikke? Ja. Selv præsidenten så sikkert op til ham. Og så fik jeg jo opdaget, at han var samtidig en flink fyr, fordi vi havde altid bord ved siden af Bob Hopes bord. Jeg spillede jo der over 10 gange. Ja. Og vandt det første år. I 89 vandt jeg. Og der var jo mange mennesker med. Der var 72 hold på 4. Det var utroligt, vi vandt. Og jeg er også blevet nummer 3 den sidste gang, jeg spillede i 2004. Blev vi nummer 3. Og hvad var det, jeg ville sige om Bob Hope? Ja, han havde altid bord ved siden af os, og en gang jeg havde Anders Birkow med derovre, så sagde jeg til Bob Hope, om ikke han ville hilse på en dansk komiker. Og så sagde jeg til Anders, bare gå over til ham. Og så rejste Bob Hope sig op. Tænk den mand, han er næsten 100 år der. Ja. Der rejser han sig op og står og snakker med Anders Birkow i 5 minutter. Ja. Det var sgu da sødt af ham, ikke? Det må man sige. Ja. Claus, du har jo om nogen haft succes i dit liv, og herinde vi skal til at slutte programmet her, og det har været interessant at snakke med dig. Hvad har været drivkraften i dit liv? Hvad er det, der har drevet dig frem igennem alle årene? Ja, man kan sige, det er jo
I første omgang var det jo at komme ud og have noget at gøre med ABC-teateret. Det er humoren. Jeg kan godt lide humor. Jeg gider ikke se noget, der ikke har humor. Jeg synes, den er meget, meget vigtig. At høre folk grine i 2 timer i træk. Altså ligesom om de var i rutsjebanen eller sådan noget. Det er altså noget af det bedste, jeg kan få. Og jeg tror oven i købet, det er sundt at grine. Så jeg forstår ikke, hvorfor jeg er blevet behandlet så dårligt bagefter. Pludselig måtte jeg ikke have mine egne teatre mere. Og pludselig måtte der ikke være morskabsteatre i København. Jeg synes, det er en helt forkert politik. Det var ikke finkulturelt nok, måske. Jamen, hvad er kultur? Hvis du vidste, hvor svært det er at spille farser og lystspil, det er sgu høj kultur. Jeg kan godt fortælle dig, at en skuespiller, der kan spille farser, han kan også spille det andet. Men det er ikke en, der kan spille drama, der kan spille humor. Nej. Nej, det er det ikke. Men det er jo fordi, der sidder nogle penge, der gerne vil have lov til at bestemme, hvad det er for en retning, vi skal have. Fuldstændig rigtigt. Fuldstændig. De vil bestemme, hvem der skal have penge og til hvad. Og det skal de så have lov til, indtil at det system ikke fungerer mere. Der kommer en dag, hvor der igen er humor, og hvor der igen er morskabsteater. Det lover jeg dig. Men det bliver nok ikke i min tid. Men det har været en fantastisk liv, og hvad er det næste? Det næste er, at jeg stiller træskoene og flyver op til vor Herre, forhåbentlig. Men Claus, jeg er overbevist om, at du helt sikkert har mange år hos os endnu, og du har haft det forrygende liv. Det har vi jo kunnet læse om i den her bog. Sikkert liv, du har haft. Så kan man vel næsten heller ikke ønske sig mere, når man har kunnet leve så fantastisk et liv. Nej, det kan jeg faktisk ikke. Der er selvfølgelig nogle ting, jeg godt kunne have tænkt mig. Som for eksempel den tur til Hollywood. Ikke? Det kunne have været spændende. Men måske var det gået af helvede til. Her har det jo gået godt. Og så må jeg tage til tak med det. I din egen optik, inden vi slutter, hvad er din største succes, du har bedrevet her i livet, hvis vi bare tager én eneste ting hen ud? Og det er selvfølgelig ikke børnene, og det er heller ikke konerne. Jo, det er børnene. Fordi det er helt klart selvfølgelig det største, men hvis vi kigger på, at de ting, du har lavet, er det din tid på ABC-teatret, der står som det største for dig? Eller? Ja, det er de 10 år på ABC. Det er helt, helt klart. Jeg har et hæfte, der handler om de 10 år på ABC, som du skal få nu bagefter. Det glæder jeg mig til. Claus, tusind tak, fordi du ville deltage. Og held og lykke med din nye bog. Ja, tak. Og dermed er jeg nået frem til vejs ende af Welcome to My World i denne her uge. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge. Tak, fordi I kiggede med. Welcome to my world. Won't you come on in?